Så må der danses. Vi skal lige have tubaen på. Nå. Vi skal lige have tubaen på. Og har I set hans bag, var tubaen. Vend dig lige om, så vi kan se din bag. Se, nu kan I se tubaens bag. Jeg siger også noget. Er vi klar? Det er jeg i hvert fald. Ja, rimelig klar. Kasserer jeg og sukker, og mens denne gås jeg plukker, er det dig, Louise, som jeg tænker på. Gåsen her blød og lækker, og min appetit den vækker, ikke alle folk kan stege på gamle tro. For elsket jeg den ser på, i det fugle den jeg ser på, og i morgen bruger den anden, siger jeg. Så skal dig, Louise, disse øjne kisse, misse, vice versa, jeg skal vise mine dig. Good.